Han ser på sig selv og tænker, hold kæft, hvor er jeg god. Og vi der burde vide bedre, ved knap nok, hvad vi skal tro. Og sådan er det nu engang, og sådan skal det være. Hun spejler sig i hans øjne, da han hastigt kysser farvel. Og jeg gætter på, hun ikke ser ret meget andet end skyggen af sig selv. Men sådan er det nu engang, og sådan skal det være. De ved det godt, det er helt normalt. Til stup for en gang skyld ender alting godt.
for sagt, hvad jeg vil sige. Så den dag, den sommer, det liv pludselig lige forbi. Før vi fortryder, og hvad nu også det for noget. Så den dag, den sommer, det liv. Så den dag, den sommer. Tilfældig i en skud, du altid har så noget publikum galt. Tænder et af dine mest afvæbnende stiler. I hovedet står du armene omkring. Maja siger, at det der med pengene og udseende betyder overhovedet ingenting. Betyder overhovedet ingenting. Batmobile. Let's go. Hey babe, så skulle den vist være klar. Mens du tænker over tingene, kan jeg måske i mellemtiden hjælpe dig lidt med svar. Sæt kryds i rubrikken til højre under stormende forelskelse og bundløs gæld. De store spørgsmål ind til døden og skiller de gratis, dem stiller vi selv. Før vi begynder, har jeg fået sagt, hvad jeg vil sige. Så den dag, den sommer, det liv pludselig forbi. Før vi fortryder, og hvad nu også det for noget. Så den dag, den sommer, det liv. Så den dag, den sommer, det liv pludselig gået.
I 1900, eller i 2012, der stod du ved Limfjords rum derude, hvor togen ikke kørte over. Der skulle bygges. Der stod på land der, der stod i 20 år. Der er ved at falde fra hinanden fuldstændig. Og så var der nogle gutter herovre på gulvet, så jeg kunne ikke gå derforan. Så går en stål, som er udstændig på den her op bagved. Men så var nogen, der sagde, at jeg kunne ikke gå også. Og vi kunne bygge den op. Og nogen der ikke fandt med tosset i hovedet. Men det viste sig, at der var meget ringe end det selv, man tror. Der var en forskrækning for fanden. Men at vi gik så i gang med, at to år efter, det var så i 14. Og det tog 6 år at bygge. Der var offer 2.000 timer per år for bygget. De 99% af det træ, der er i, det er nyt. Der er kun 6 planter, det er sådan nogle stykker, det er sin ting. Det kan jeg vist nå at komme ned i skiven. Resten, det er nyt. Der er 3 slags træ. Stik, svenske fyr, ledning. Og i gamle tid, det var her, grisen de var, og kreaturen de var, og der havde en læst af evner på 30 tons. Så når de var i Aalborg, og de sagde jo hver dag, så havde de foderstoffer, det var hænder, købmænds og alt var sådan, og passageren, de sagde så der, derop. Så der sagde hver morgen klokken 8, og det var min roller fra det lå den bygge, altså i 1908. Men så i 42, der blev den solgt, og der fik de et bitte lastbil. Fordi en køl, det var jo en ø, der ikke var, så blev det lavet sådan lidt rundt træbro her. Der kunne der en lastbil, der kunne der ikke køre hen over, der kunne køre til Aalborg, og to kom på en dag. Og så slog det i båden ud. Så blev den solgt i 42, så blev den stenfisker. Det er Nørre Sundby-rederi, det hed Flygbjerg. Og det her, det er jo ikke godt om, at de store sten, der fisker op i havnet, så her det er i bunden af kiver. Så i midt 90'erne, der blev den sat på land. Og sol og vind, og så træskib. Det er ikke godt. Og så skilte det sig fuldstændig her. Og så fik vi så fat i det her. Men vi skulle sejle på lørdag, vi sejler sådan her, så når det er folk her. Vi må have 12 passagerer, kun 12. Det er en foreningsbåd, vi skal have navn på alle dem der, så vi kan bevise, hvem var med den dag.
hvis vi står selv med lænder heroppe, bare folk kommer, så er det helt andre end sikkerheds. Og det er meget dyrere. Det er noget helt vildt. Ja, ja. Så man behøver sig nu, du har fået også været Ebe. Nå. Dreng op. Og så var vi i Aalborg der til Kondisak, og der blæste så først en vej hjem. Med der høver følger, det kan han sagt. Ja. Det er fordi, der har jeg en vægt og en hel tons her, hvor vi står her, der ligger det ballast her i vel. Så kapper helt op og sidder i den som klodser. 2,5 tons ligger hernede i hovedet. Nej, det er en art beton, som man kan trække vand. Ja, ja. Det gik ikke så vand. I gamle tider, der var jo sten. Altså kamp. Åh, ja, kampsten. Ja, der var kampsten. Ja, for at holde sig. Ja. Fordi motoren, der har en vægt på, jeg tror, det er 28 kilo. Så vil jeg komme til at hænge med noms, hvis ikke der er noget her. Så Det blev jo så til en masse penge, så er der måneder swap, sponsorer, som også har givet penge for det. Så, men det er jo rigtig spændende projekt. Det er det, jeg har. Nu er det passe på. Vi skal passe på, så længe vi kan. Ja. Så må jeg komme nogle nye til. Ja. Så, sådan er det. Ja, dem kniver jeg lidt med for fat i. Vi ville godt, det kom lidt yngre til. Og vi ville også godt, det kom lidt flere. Det vi har et tre, der styrer på sig sammen. Ikke særligt. Og det skal de helt tage for, når det er passageret. Hvad så? Det skal de jo da. De skal have lukkelighedsbevis i hvert fald. Så det er ikke, at jeg skal jo være her. Men de tre, der jeg har sagt med Apple Wells, containerskib. Så kan man være rolig, hvis man er ham. Kan man købe det? Ja, det kan man. De koster 75 kroner, og der er logo på dem. Det kan vi have, ja. Og sådan en bog, der koster 100 kroner. Det kan jeg godt. Og der er alle billeder og alt mulige ting, som folk kan se. Og hvis så nogen de vil vide mere, så gå ind på nettet på Kølbåden. Der er nok 1000 billeder. Vi har lagt ud, og det kan I se, og historier og alt muligt. Så... Ja. Jeg tror da godt, at jeg kan sejle den her. Så det er sejt.
elsker så kolde københavnske nætter, så højt som vi elsker os selv. Se hvor venlige valget smiler, se hvor følsomt vi sammen slår tiden ihjel. Og nogen brækker sig af glæde over livet i det nærmeste havnebassin. Men samt der morer sig lidt mere diskret, snakker verdens fjert om det rene ingenting. Ind til byen, hjem igen og la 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 la. Op til baren, ned igen og hvad vil du have? Ind til dig og væk igen og tra la la la. Ja ja. Begejstringen vil ingen ende tage. Vi var med Lula, she's my baby. Op og ned af strøget, og hvad var det? Hvad var det, du sagde? Det er fuld fart, brønd ud og se sig tilbage. Det vi vil indse på stedet, det er vi. Vi var med Lula. Vi var med Lula, she's my baby. Op og ned af strøget, og hvad var det? Hvad var det, du sagde? Det er spil for galleri. Sad midt i en alvorlig diskussion. Og til
ting er væsentlig og stor betydning, så vinder Stine ikke an på nu. Det eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synd, og andre skrækker lagt de fleste ud som ingenting. Og festen var en lang og ensom tale, hvor ingen hørte hvad hinanden sagde. At hvad hun ville var at danse og bare stille ud derfra. Det eneste hun ville var at leve bare en enkelt nat, drømme uden at vågne om igen. Og nogen synes måske det var lidt synd, og andre skræk grin, lagt de fleste nu som ingenting. Lidt usikker, alene og forladt, og uden at nogen rigtig så det, forsvandt hun i den iskolde nat. At hvad hun ville var at danse, glemme altid mens det stadig. Vi skal køre 65 km, så jeg håber, vi har benzin nok. Det ved vi ikke, om vi har, men det ser vi af det. Og vi skal op og se FL bruger med rundvisning. Og så vil de fortælle lidt os. Vi har Ulla, hun har sponsoreret 2 flasker vin, som de får. Og vi kører lige så snart lastbilen, den er her. Og jeg har husket madpakken. Hvem siger det ikke er dig, jeg vil have, når de nu engang er kommet så vidt. Dine hænder, dine bryster, dit ansigt, dine øjne, i det hele taget, alt hvad der er dit. Hvad nu hvis det kun er dit hår, som jeg synes er umanerligt pænt sat op? Eller måden, som du hen kan, du flyder rundt med grøn på og elsker, og alt du kan få nok. Hvad nu hvis jeg ikke ved præcis hvad jeg gør? Hvad nu hvis du siger det helt i orden? Hvad så hvis du er flyttet ind i mine tanker, og jeg ikke kan få dig ud af mit blod? Hvem siger det ikke dig, som gang på gang overtræder færdsloven inde i mit hoved? Kører rundt og rundt, og så er fuld fart over for rundt. Hvem siger jeg har det mindste imod at blive kørt over, når man lander så blødt? Ja. Hvordan startede du? Min far han grundlagde det her ude i 1980. Og han startede med at koste møbler. Og ja, gamle møbler og hestevogne og alt det der, de gjorde dengang. Og så lige pludselig en dag, så kom en Henrik Guller og bankede på herude og spurgte, om ikke han kunne flytte hans lastbil. Og det kunne han da godt. Og så siden den der, så har det bare mere og mere lastbiler og personbiler og alt sådan noget, vi laver. Og i dag, der laver vi nok 80%, 90% af det, vi laver, det er biler. Det er lastbil og personligt. Flest lastbil. Og ja, for 5 år siden derovre tog mig og Louise sammen med min søster. Min søster så blev efterfølgende valgt at trække sig ud. Så nu er det bare mig og Louise, der driver det i dag. Og vi har 13 mand i gang. Og vi har alt det, vi kan rykke igennem. Så vi kan bare arbejde, til vi bliver gamle på. Så. Ellers så er det skulle lige være, at jeg skal fortælle det. Jeg vil gerne vise, hvad uddannelse du har, eller det er bare... Jeg er uddannet møbelkunst, alle sammen. Okay. Det vil så sige, at dem, der er uddannet de sidste 6-7 år her, de er uddannet autokunstner.
Men dengang vi var i lærer med min far, der var blevet, der havde vi ikke så meget med biler, men det var det mere møbler, vi lavede. Okay. Så vi var uddannet møbelpost. Og så uddannet, så der er 4 år. Ja. Og det gør det også blive autoposter, som vi gør i dag. Vi uddanner ikke møbelposter i dag, vi uddanner autoposter, fordi det er det, vi har behov for. Bliver de også uddannet her? Ja. Eller skal de? Ja. Det tager 4 år, så skal de en år, ja næsten en år, der er de på skole i Skive. Okay. Med 5 ugers intervaller og 30 uger. Så spændende her, hvad? Vi laver ikke 2 biler af ens. Nej. Ja, de er jo helt vilde. Mm. Det kan du jo snakke mere. Ja, det er lidt... Hvor lang tid tager det? Vi laver... Det kan være på vildt, der nu har jeg lige stillet den der dyretransport ud, vi skal have med til Sverige i aften. Der er nok gået 200 mandetimer i, tror jeg. Men det er det, som er normalt. Hvis sådan en gennemsnitsbil, der laver vi 3 biler om ugen. Ja. Mm. Så. Og så laver vi en rigtig meget tilbehør, og motor og motorkrab og alt muligt med selv. Vi har faktisk 3-4 mand, der ikke laver alt andet. Tilbehør, webordere og alt sådan noget. Ja. Det gør. Mm-hmm. Der holdt sig sådan et førhus. Som den der dyretransport derude. Hvis du tager fat i kanten der, så skal jeg fortælle dig, hvis ikke. Den er jo, der gør os 200.000. Men de fleste af dem, vi laver, de ligger på mellem 80 og 100. Den standardpolstring i dag, den siger, at den koster 50. Men der er ikke ret mange, der kan nøjes med det. Fordi så har de lige set naboen, han har fået 4 øjne, og så skal han have 6 øjne. Jamen, hvad er en polstring? En polstring for mig, det er sådan noget tæppe-lignende noget, man sætter omkring en sofa. Ja, det er ikke. Nej, det er ikke. Men jeg kan godt forblive det. Det er ikke. Nu er jeg nede i halvdelen, der står en lastbil inden, som er helt skilt der. Så kan I se, når I kommer rundt, hvis det er, hvor meget vi egentlig tager ud. Ja. Den er fuldstændig ribbet ind. Når det kommer fra fabrikken, og det kommer typisk på blokvognen eller noget direkte fra fabrikken. Så tager vi alt ud og kører til lakere og til skiltemand, hvis der skal skilte på. Og så begynder vi ellers at trække alle pladerne, ikke? Og så samler vi det hele igen. Ja. Der er en, der står lidt af helt skilt der, og så har vi egentlig været samlet dernede, som vi arbejder på. Og så har vi den, der holder udenfor, som kører til Sverige i aften på udstilling. Den skal op og slå Reifers. Så kan I lige have Volvo-mærke på den? Nå, no, det har jeg Volvo-mærke på den der. Nej, den har jeg glemt at sætte på for hende endnu. Ja, det kommer. Nå, det kommer. Ja, det skal han selv gøre i aften, når vi langt op. Ja, det er en løbe, han har fået bygget op med lillebror. Ja, Leif, han har fået bygget træ her. Ja. Så. Kofferne derfra, er det på grund af dyr deroppe? Ja, det er det. Men det er kun i Norge og Sverige, det er lovligt. Han er ikke lovligt i Norge. Ja. Du må ikke have det også. Men man må godt køre i Danmark. Ja, når man er svensk indvægter. Ja. Så I har direkte kontakt til dem, der maler? Ja. Laver de også alt muligt andet, eller er det kun jeres relation? Nej, de laver også alt muligt andet. Okay. De lakerer også lastbiler og alt muligt. Okay. Vi bruger den samme maler, som Leif han bruger. Det er noget, der hedder KB Sprøjtlakering lige herovre. Okay. Han maler lastbiler og personbiler og alt sådan noget. Ja. Det er der, vi skal have bussen med, altså. Ja, lige præcis. Hvis den skal være i orden, så er jeg der. Ja. Jamen, hvis nu vi starter herinde med rundvisningen. Det her, det var faktisk der, hvor I startede i sin tid. Det var kun det lokale her. Det var en del af kosterne. Ja, det var faktisk lige her, min far han startede. Der var porten lige der. Dengang jeg var knejt og gik i skole. Der stak jeg lige hovedet ind i porten, der var morgen, så vi ses fra. Så det var lige her. Så... Det var ikke større end det her, så havde vi kører hester i gris i alt andet. Det tror jeg ikke, der er penge i der. Ja, ja. Ja, så det er I at polstre biler? Nej, det kan lige gå rundt. Ja. Hvor lang ventetid er for at få en bil? Lige nu, der er 6-7 uger. Okay. Du skal ind, ja. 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 Jamen, da de sagde corona og krise i fjernsyn, eller i fjernsyn og alle nyheder, der tænkte vi, fuck, nu går jeg gerne igen. Men det gjorde det ikke, fordi folk her fra Danmark, de sad hjemme og bestilte pakker, og så længe de gør det, så skal det fragtes.
Og så længe du bliver fragtet, vi bliver ved med at spise der, for nu er det gang. Så fortsætter vi. Vi er ikke blevet ind i problemer med, at I ikke kan få varen, så. Det har vi haft. Det har vi stadigvæk. Altså, der er længere leveringstid, end der har været før. Men vi er nok blevet hårdere til at købe mere hjem, af det, vi bruger meget. For før, der købte vi bare en eller to ruller. Ja. Nu køber vi måske 300 meter den far, fordi vi ved, vi skal bruge den. Ja. Jamen, jeg tænker også på med at få bilerne hjem, ikke også? Altså, det er også et problem med at få den på fabrikkerne. Ja, det siger de, men så kan de hente en herop. Okay. Dem, der holder udenfor, de er faktisk biler, der holder i kø alle sammen. På den første transport, der den er booket i næste uge. Ellers så holder de i kø alle sammen, så kommer hjem. Vi har været i en periode, hvor vi ikke kunne finde, at der ikke kom nogen nye biler, men så kom de bare med alle mulige andre gamle lort, de skulle have lavet. Så kom de med nogle gamle biler, de skulle renovere. Og så jeg tror ikke, transportmarkedet, den kommer ikke til at stå. Lige fra den gamle lort. Ej, nu er ikke sådan en gammel lort, som I kører rundt i. Det er fint, at I kører sig. Men så kunne jeg bare tænke mig, at det er for gammel lort. For det giver slet ingen mening, det er det, du gør. Det billede, du laver af det der med kustal og det her bitte noget. Og så din alder, det lød som om du var. Ja, Emma, han er ikke gammel. Ja, Emma, det er at sige ud. Jeg er 47. Ja, men alligevel, det billede der, det billede, som om det er fra mors fortid. Du sidder 47. På den anden side af fjorden, skal du have. Jeg går ikke så hurtigt, ja. Nej, det går ikke så hurtigt. Så hvis nu vi så bevæger os videre herinde i vores, vi har så lager lige her ved siden af. Det var så det næste, der blev bygget. Og det brugte de, der begyndte de så at køre biler ind, fordi til starten med, der stod de ude foran i sne og sommer og alt muligt, og så lavede de biler der. Så byggede han det næste her, og så kunne de så køre biler ind. Så fik de lov til at stå indenfor. Det byggede i rigtig mange etapper. Så min far han sagde dengang, jeg sagde, hvor fanden vi ikke bare bygge en stor hal? Fordi vi byggede, det skulle vi have råd til. Ja, så byggede Jørgen dernede, der har vi tømmerværk dernede, ikke? Og så er der noget, der tømmerværk der hele i den anden ende. Så er der bygget noget der vi synes nu. Og... Ja, men det viser lige, når vi går
Det er en Vi kan have en stor ej hos sympati med ham. Nej, du kan ikke. Men også. Ah, for helvede, så rammer lige præcis. Ja, men jeg ved ikke, den rammer, de rammer jo ved siden. Var du ikke tilfreds med den? Nej, jeg stod bare. Jeg blev ved at stå med en køl, for fanden. Jamen, det passer, at jeg skulle med en køl hele tiden. Så kan jeg aldrig få lov på at bruge den tur. Jeg kan ikke lide, at jeg kommer til at skrive på ting. Jeg skal lige hæppe på, når han... Nu er styr på, Lars. Nej! Det er kun mig, der mangler, ikke? Jo. Ej! Ja, nu lykkes det. Nu lykkes det. Tror du? Ja da. Ja. Så tæt på, så er livet læk. Det gør Eva nu. Nej! Nej. Det var også tæt på. Ja, det var tæt nok. Hvor er du henne, Jørgen? Du er der. Ja. Ligesom banden er lidt mere jævn, er det ikke? Ja, det er bare noget, vi vil jo se. Nej, vi kører lige på kanten. Nej! For shit da! Ja, nu har jeg det. Nu er det langt med længe.
fat. Nå. Ja, her. Det er noget, det hedder. Nå, det er det, det hedder. Nej. Husk igen, det er kun for sjov. Hvor er det rigtigt? Ja. Nummer 9, det er derovre, så er det helt. Det kører bare, Lars. Det kører. Det ser ud, det er jo kløns i jord. Ej, det er... Jeg skal heller ikke vende hver år. Det går ikke. Men du skal da godt vende det år ude i mad. Ja. Han skal være ellers slået inden for stuen. Ja, men da han var flyttet af møblemanget, det går han ud fra. Det var da vist ikke med til manden. Ja, for stuen. Ja, oh, yes! Skal du bruge ham til at skrue af med?
Det var Lars. Det kunne godt nok. Han havde en fin retning. Nej, Den torsdag. Den er ikke så god. Den er ikke så god. Den er ikke så god.
Det er 80 år. Du rammer den nu. Den her, den er dejlig tår. Så vi går jo på fest. Hvad er den en med dig? Er det min tur, så? Nej, det er ikke sådan, at jeg får fast. Men de løren her. Hvor mange fulde er der? Ej! Det er 14! Det er de hovedskaske. Ja. Ja. Vi kender i hundene. Det er nummer 9, hvor er det så helt? Hvad er det?
Ja, nu er det jo fordi vi er nærmest nok alle sammen her i aften. Sådan stort set, der er nemlig nogen, der ikke er her i morgen. Og ja, sådan er det. Og det er jo 15. gang, vi er her. Og det startede jo sådan set med, at vi kom i klubben i 2006. Og var med på nogle køreture. Det synes vi egentlig, det var vældig hyggeligt. Men vi synes jo så også, det kunne være lidt hyggeligt at lære folk lidt bedre at kende. Og så snakkede vi om, det kunne egentlig være hyggeligt at lave sådan en weekendtur. Og så sagde jeg det til Finn Frederiksen, der var med i klubben der, så sagde han, det får I fandme aldrig nogen med til. Det gider de ikke at bruge deres tid på. Nå, det er ikke så, det skal man så ikke sige til os, fordi vi tænkte, det skal han simpelthen
kom til at bestemme. Så det gjorde vi. Vi lavede en tur. Og vi var, vi har egentlig hele tiden gået sagt 17, men vi var altså kun 12 første gang. Og 7 biner. Ja, vi var jo Arne og Inga og Elin og Willy. Og Bygholms, de var jo 4. Og så Paul og Ebba i den bitte røde bil. Og så os selv. Ja. Og vi sad alle sammen på terrassen over i hytte 2. Vi havde lånt sådan nogle afdankede teltsider op ved Renefte Blæs lige lidt, men vi ville jo godt være sammen. Og Bygholm havde sin campingvogn til at holde herover, og tøseren rendte lidt frem og tilbage. Og jamen, så fik vi så pakket den der terrasse ind, så kunne vi jo godt være der. Og der skulle jo bages vafler. Så det var helt ind i den bitte hytte med 12 mand. Men det var sjovt. Og så blev vi enige om, at vi prøver det bare igen næste år. Så er det sådan lige så stille udviklede sig. Og og det tænker vi, det fortsætter vi sgu med nu. Det går jo godt. Og der har også været rigtig mange sjove oplevelser igennem alle årene. Jamen altså, der har jo været biler, der ikke kunne starte, der er en fjeder, en bagfjeder, der lige blev vippet rundt på en bil, og en grillstarter på en træplade, og bilnøgler, der forsvinder, og jamen altså, benzin, der fordamper. Og jamen, så har vi jo så fået noget nyt, det er jo vores krølturnering, og den er jo i hvert fald også, den er også god. Det er mega sjovt, og jeg vil sige, jeg synes, for mit vedkommende, der bliver jeg i hvert fald bedre, selvom det kun er den en gang om året. Der var også et andet, vi har haft rigtig mange forskellige med på turene, og der er jo sjove historier om dem alle sammen. Altså, der var jo Kai og Nina i Løjten, ikke også? Altså, det var jo nogle herlige mennesker også at have med. Og så var der jo Hjalmar i Hulda. Han kørte med sådan der fra Muppet Show, de havde sådan en sjov maske. Den der en af de der gamle mænd. Ja, rigtig, rigtig gammel mand. Og den valgte Hjalmar altså at tage på, da vi kørte fra parkeringspladsen ind i Lykken. Så om armen uge, så sad han der med den der rynke hoved, der han kørte ud i byen. Og vi kørte i åben bil bagved, og så folk de stiller sig op og kigger. Og så der var nogen, der siger, ham der i den gule bil. Han har fandme ikke været for heldig. Og det er sådan nogle ting, der er sjovt, når man så ligger og kører bagved, og så hører man de der herlige kommentarer. Og det har været rigtig sjovt. Men så er det sådan, når nu, at der er folk, altså for eksempel når børn de skal starte på efterskole, eller i skole, eller sådan noget, så indfører lærerne, at de skal indsamle deres mobiltelefoner. Også når de er på lejerskole og sådan noget, fordi så er de ligesom justits med det. Og så har vi sådan en lille ting, at jeg tror godt, du kan finde den. Men skal vi ikke fortælle, nej, hvorfor? Nej, du kan godt finde den. Nå. Men det skal jeg nok lige have rundt til at hjælpe med. Ola, ja, I må hellere hjælpe med. Ola, han har hjulpet lidt med det her, fordi vi synes, det var en stor ting. Vi er nødt til at have sig hjælp udefra, så jeg Det er simpelthen sådan, at lige i år, der er der en særlig ting, der har gjort sig gældende. Det er rigtig mange. Det er næsten ikke en hytte, der kan gå fri. Og det er simpelthen sådan en, man kan... Det kan I lige vende den rundt. Ja, så kan I lige hænge jeres bilnøgler derpå. Fordi så kan I altid finde dem, når I skal ud og køre. Ja, der har vi på hotelleren. Ja, her har vi hytte 1 med Leif og Margit. Det var lige sådan, så har I en hver jer selv. Så er det at finde jeres bilnøgler sådan noget, når I skal. Ja, der er meget fejl, hvis det er blevet værre med tiden. Eller de nøgler, det bliver væk. Jeg har været helt tårlig den her gang. Jeg har bare sådan fornemmelse af, at det er blevet værre. Det er altid ikke alt, når vi skal ud og køre. Det tager lige en halv time ekstra. Det vil jeg gerne udgå. Eller nogen kommer senere. Ja, der er også nogen, der kommer senere. Så vi har lavet sådan et nøglebræt,
så kan man jo benytte sig af det. Vi i hvert fald hygget os med at lave det her. Og så er vi alvorlige igen. I morgen der er træffet, det starter jo der officielt kl. 1. Men ham madmanden, han kommer kl. 12. Og så snakker vi om, at vi vil køre en tur fra kl. 10 til 11. Og så er vi tilbage i ordentlig tid og kan få parkeret ude foran. Og hvis der er nogen, der kan lyst til at komme med ud lige og trille en lille runde, så er det også folk frit for at gøre noget andet. Så, men vi letter kl. 10 ude fra foran. Og Robin kommer jo med mad i morgen aften, så det er jo dejligt. Ja. Så, Og de har betalt alle sammen? Så. Nej, det har de ikke, men det går bare forbi kassen. Det var jo ellers sat pris på, hvis de havde betalt. Ja. Ja, kassen er åben for restancer. Mm. Så, hvis man vil sige det. Tak for så giver vi ordet. De første 15 år, skulle vi sige det. Ja. Så vi håber, at det fortsætter. I har lyst til at komme med ham. I hvert fald de næste 15 år. Ja. Så vi bygger bare noget mere på. Så vil vi give ordet til vores golf, dommer og værter. Ikke mindst. Der mangler simpelthen ikke noget, når vi er over på Louisevej. Det vil jeg da bare sige. Kan du læse, hvad der står? Eller kan du synes, det er bare sjovt. Ja, selvfølgelig. Ja, det er jo meget. Jamen, det er mig, der har gået jern igen i år. Og fortælle jer, hvordan det gik. Og i år var der 4 hold, der spillede. Og sjovt nok, så lyder det måske lidt mærkeligt, men nu vil jeg lige nævne først, hvem der blev nummer 3. Og det var det hold, der bestod af Louise, Grete, Ove og Ole. Mm. Altså, han er jo trods alt prof, ikke også? Halvprof, ikke også? Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige der, men sådan gik det. Men så kan I jo næsten nu, når jeg siger, at der var 4 hold, og det her det var dem, der var nummer 3, at så var der faktisk 2 hold, der var fuldstændig lige. Og altså dem, der blev nummer 3, de havde en samlet score på 152. Og så var der altså lige 2 hold, der havde en samlet score på 147, begge to. Ej, det var med på. Ja. Og det hold, der blev nummer 2. 2, må det så hedde i os, altså. Ja, altså, for nu nævner jeg bagfra, det var det hold, der havde, hvor Eva, Jytte, Jørgen og Kenneth spillede på. Og så dem, der så blev nummer 2-1, det var redningsholdet. Og nu ved jeg ikke, om... Vi ved godt, hvem redningsholdet er, men nu ved jeg ikke, om alle ved, hvem redningsholdet er. Hvorfor var det lige, at der var et redningshold, som bestod af Henrik, Carl Henrik, Torben og Pia. Skål. Skål, Carl Henrik. Jeg ved ikke, om du selv vil fortælle historien. Nej, det vil du gerne. Vi har bare hørt noget om, at der var et redningshold sendt ud med lidt benzin til en, der... Hvor der var en bil, der bare lige pludselig i et 90 graders sving bare sagde... Ja, men det var altså roligt skyld, for havde der turen for langt. Ja. Simpelthen. Det må du tage på dig så. Der er ikke andet for. Nej. Men det lykkes. Redningsholdet rykker ud. Ja, de er jo flink. Ja.
og de nødder. Til gengæld har du så også været ægte Baywatch her de sidste par dage, hvor vi har været ude i bade. Ja, jeg forstår klar som redningsteam, der har vist nu det mig ikke også ud, ja. Så der var payback med det samme. Man tror, at nogen er i tvivl om, hvordan det så ud. Da Carl Henrik har orienteret for benzin, så har jeg faktisk et billede af, selvom jeg ikke har deltaget i alt det her, så har jeg faktisk har et billede. Billede af det. Ja, der kom faktisk noget sådan rent teknisk flyvende til mig på et tidspunkt. Sådan en lille snap eller sådan et faktisk eller andet. Ja, lige et billede i den stil. Ja, altså, ja, flere, der har billeder af. Ja. Ja. Men så må vi jo udløse spændingen, og så fortælle, hvem er der ved nummer 1 i år. Altså Sten, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, men det er det hold, hvor Sten han var på. Sten Else! Men det var fandme ikke min skyld. Det vil jeg så give dig fuldstændig ret i. Ja. Men Sten, Else, Martin og Lars. Og dem vil Ole gerne sige heroppe til et præmieoverrække. Så. Og vi kunne vinde. Hvad var du der? Hvem var den? Det var fordi, alle de andre, de var ringere. Og de er altså jo et rigtig ringe. Ellers så kunne vi ikke komme på første plads. Jeg er på en række her. Det var ham her, der er skyldig. Ja, det er det sgu. Ja, man må godt sige, at Lars han bare har vist nok holdet frem. Ja, det gjorde han, ja. Vi tager Danmark først. Tillykke. Tak for det. Ja. Tak. Det vi nødt til at have med heroppe næste år. Tak. Så var det sgu godt, vi på samme hold, så var det jo en lille glas. Tak. Tak. Ja, se, vi håber med næste år, hva? Det kan godt være, I skal huske at tage dem med heroppe, og så I har dem, som drikker næste år. Altså, kan det så bare være ligesom en tegnebog? Den må man ikke aflevere tom. Det var ikke så galt. Nej, det var... Hun er syv. Hun er syv. Okay, så er det jo. Hun er fem. Ja. Nej. Hun er fem points. Hun er Tak for det. Tak, Lars. Lars, vi skal holde Hallo! Vi har lige lidt flere præmier, vi skal have uddelt. Vi har en præmie for Hole in One. Og jeg ved ikke, om du vil have lov til at fortælle. Ja, der var faktisk tre, der lavede Hole in One. Den ene, det var Lars. Måske var det medvirkende til, at det hold fik de kender vand til sidst. Fordi der var ikke ret mange point imellem jer. Jamen, Jytte, vi var altså også tit tæt på. Ja. Men, så var det Pia, hun lavede jo også Hole in One. Og så gjorde Ulos. Ja, vist. Nogen kunne. Hvem skulle så kunne? Han øver sig jo hele tiden. Så ja, Ole vil gerne se Lars op. Og lige så gjorde det Lars. Ja. Det var jo klart, at det var noget med. Tak. Tak. Jeg kender bare hovedet. Ja. Så vil du gerne se Pia op. Er det ikke rigtigt? Ja. Ja. Så kan du dække op med det navn. Ja. Tak. Tak. Hvis vi trækker med, så trækker vi med.
at sige, at jeg tager gerne til dig selv op, men så må jeg jo sidde nu. Så det var Ole. Så Sten, nu ved du, hvad du går gæt af. Ja. Ole. Du skulle jo lave 4 mål i morgen i år. Så lige pakke den. Men var det noget med, at du sagde, at nu startede du forfra? Så næste år, så skal du være. Så lad os gøre det. Og det er altså ikke kun i Volvoen. Der bliver lavet stødeaftale, tror jeg. Jeg tror også, der er en eller anden under opsejling derovre. Må jeg lige høre, om revisoren følger rundt på tallen? Ja, det gør jeg. Det gør revisoren ikke, men der er to... nu uddeler vi præmien på den, der har lavet færrest slag. Og der vil sige, der er to, der er lige dårlige. Der er lige gode, siger vi så. Og det er Lars, og så er det Ole. Men Ole han trækker sig selvfølgelig, fordi han har spillet på sin egen bane. Han ligger lige for dommeren. Lars, du kan sige det. Det går ikke, han er indsat. Jeg har mødt dig i en overvejsning. Jeg kan ikke mødes på den måde. Ole, jeg er nødt til at høre om det. Jeg er nødt til at høre, om du trakter på grund af, at du ligger i lag med dommeren. Det skal jeg lige have bekræftet. Så, men han har lige en enkelt præmie mere, han skal uddele. Og det plejer jo at tude. Så der er også en, der skal have en tude præmie i år. Og den må du gerne selv have lov til at fortælle, hvad den skal. Louise. Du har også lige koncentreret dig, Louise. Du har tanker et andet sted. Havde jeg det? Ja, det tror jeg. Jamen tak. Og de siger, at du skød alt for hårdt. Du er derfor. Alt. Jamen, jeg kan ikke skyde. Langsommere, eller langsommere. Og så vil vi selvfølgelig gerne sige tak. Altså, Ove han er ude i Hvide, det er sponsor på nogle af gaverne her, vi har fået. Og så har vi jo to kagesponsorer ud over mig selv, Jytte og Grete. Så det er dem, I kan takke for de lækre kager, I fik til kampen derovre. Det er der nogen, der går glip af dem, der ikke var her, men sådan det. Altså, han skal jo have lov til at være heldig, når man er her hele ugen. Jeg vil gerne have en kage til, at vi må få lov til at smage det. Tak for den her koldkronering. Så må vi se, om ikke vi kan gentage succesen næste år med lige så godt vejr, gerne. Ja, det er det. Det er en stærke. Det er for langt, Ovi. Okay. Tak, jo tak, det er personligt svar. Jeg aldrig har
fremtid min job. Vent stille, vent lidt uafhængig og fri. Jeg starter der, hvor andre strømme holder op. Oh nej, vil nogen måske sige, oh nej, nej, oh nej, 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 oh nej, vil nogen sikkert sige. Glem alt om kærlighed, vil jeg som svar, oh jo, oh ja, løb stærkt, for livet er forbi. Jeg har mig selv, mit liv, min fremtid, min job. Vent stille, vent lidt, uafhængig og fri. Jeg starter der, hvor andre strømme. Her er sex, og her er smukke piger. Her er kvinden, vi må alle fire. Ikke mere brøl og ikke mere overflødig snak. Ikke mere tid at spille. Tænker på dig, ja, ja.
jeg ville gerne tænde, tænde din lanterne. Det er ikke sådan, at jeg synes, at jeg er skadet. Nej, det er jo der, du er, der popler i. Så.